Hvis der lå bøger under træet i går, så var flere af dem nok købt på nettet. Netboghandlerne vælter i succes. Og det er ikke kun gaverne, der bliver købt på nettet. Nogle har holdt hele julen på nettet. Denne radioavis kan både høres på nettet og i radioen. Jette Bjernum er redaktør. Mit navn er Kasper Hartmann. Juletræ, rødkål og gaver. Og det meste af familien bænket rundt omkring bordet. Sådan fejrer rigtig mange juleaften. Men der er også dem, der gør det helt anderledes. De havde regnet med et par 100 gæster til juleaften, men de fik næsten 7.000. Janne Vind og Kenneth Pallier havde inviteret til juleaften på deres selvfinansierede sociale netværk livsnittet.dk. Juleaften i går, den var over al forventning. Altså, vi er fuldstændig overvældet både af, hvor mange mennesker, der kiggede forbi, og hvor stor og hvor vild festen var. Fortæller Janne Vind, og lige for morgenstunden lukkede folk på netværket. Så der har været quizzer, der har været konkurrencer, der har været chat bingo, hvor vi har lavet interaktiv bingo, hvor brugerne de kunne vinde julegaver. Vi har lagt video op med forskellige fælles julesange, og så har der ellers bare været livlig fest på chatten. Det er gratis at bruge livsnittet.dk, og ideen er, at alle, der har behov for et fællesskab, kan logge på. Og det er uanset alder og køn, og uanset hvorfor man har brug for at møde andre over nettet. For der er mange, der er ensomme, enten fordi de er gamle, syge eller pårørende, eller måske bare fordi de har brug for at møde andre mennesker, fortæller Janne Vind. Den eneste sætning, som vi har hørt oftere end glædelig jul det sidste døgn, det har været, hvad laver I nytårsaften? Så hvad laver I så nytårsaften? Jamen det skal vi jo så til at kigge på i dag, fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at det her det har været så kæmpestor en succes. Der sidder så mange mennesker over hele landet, der ikke synes, de der højtider er rigtig sjove, fordi de ikke har noget sted at tage hen. Og lige pludselig der har vi fået muligheden for at give dem en stor fest. Og det så, vi sidder her jo nok nytårsaften igen. Det var Eva Dalgaard Andreasen, der stod for indslaget.